Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her jeg om fredagen lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring, så hvis du har tid til at sy her i weekenden, så har du lidt at arbejde med. I dag der skal vi se på solnederdele. Jeg har skrevet om solnederdele tidligere, det er også det, der hedder rundskårne nederdele. Men i dag der skal vi se lidt på trådretningen og på, hvordan du klipper din nederdel, hvordan du lægger mønstret på stoffet. Og det betyder noget for, hvordan din nederdel den kommer til at falde, og hvordan det færdige resultat bliver. Og det vil jeg vise dig på de prøvemodeller, jeg har lavet til den seneste omgang solnederdele, jeg selv har haft gang i. Så lidt trådretning og mønsterplacering, det skal vi se på i dag. Så inden jeg gik i gang med at lave solnederdele her sidst jeg gik i gang med det, der besluttede jeg mig for at lave nogle prøvemodeller og teste de her forskellige trådretninger for at se, hvilken forskel det egentlig gør for faldet i stoffet. Så jeg vidste det egentlig godt teoretisk, men jeg havde lyst til sådan lige at teste det af og se i praksis, hvad giver de her forskellige måder at folde stoffet og lægge mønstret op, og hvad giver de her forskellige trådretninger og resultaten i sidste ende. Så det jeg fandt frem til, når du laver et mønster til en solnederdel eller en rundskåret nederdel, så ser det ud på den her måde. Og så er der det, der gør forskellen i, om det er en halv sol, eller en hel sol, eller en kvart sol, eller hvad det er din radius heroppe. Og så det vil sige, at den er enten tættere på punktet heroppe, hvor du starter din konstruktion, eller længere væk. Og det er det, der er forskellen. For alle mønsterdelene kommer til at se sådan der ud, eller alle nederdelene kommer til at se ud på den her måde. Og det jeg så fandt frem til, at var det bedste, og det jeg synes bliver det pæneste, det bliver at simpelthen tage din mønsterdel her og lige dreje den en omgang, så du har din midt for og midt bag linje. Det er samme mønsterdel, du bruger til forstykket og bagstykket. Den har du hernede i midten. Og så laver du en trådretning, der går på skrå, det vil sige 45 grader på din midt for linje. Og så laver du simpelthen 2 sidesømme. Så i stedet for, hvad man oftest gør, i stedet for at vælge en af de her linjer som midt for linjen og lægge den til fold her, så simpelthen tip det rundt og lave sidesømme i nederdelen. Og så bliver der ikke noget, der bliver til fold. Så klipper du mønsterne i et helt eller et enkelt lag stof, så folder stoffet helt ud og lægger din mønsterdel på retten. Og ja, så får du sidesømmene her. Og jeg skal vise dig i mine prøvemodeller, hvorfor jeg valgte det. Den første model her, det var den første, jeg lavede. Der valgte jeg at have min midt forlinje her, ned midt i nederdelen selvfølgelig, og have den på den lige trådretning. Så jeg foldede stoffet og lagde mønsterdelen op til den lige trådretning. Det der så sker her på forstykket, det er, at trådretningen følger striberne her og falder lige ned, går lige op og ned her midt for. Og jo længere man kommer ud mod sidesømmen, jamen der er det faktisk stadig det samme. Der er trådretningen stadigvæk helt lige og parallel med midt for. Når vi så kommer om på bagstykket, så fordi det er en rundskåret nederdel, der kun har en søm her midt bag, så begynder der at ske noget. Så kan du se nu, at stregerne ikke længere lige, så midt bag her, den er ikke trådlige. Den får en skrå trådretning. Så alle striberne her, det er stadigvæk trådretning. Det er den, der er den lige trådretning, men her får de et held, og det gør de jo selvfølgelig. Skal jeg finde den her igen? Det gør de selvfølgelig, fordi når det her det er midt for, og det her det er midt bag, jamen så sker der noget med linjerne. Når de går lige med midt for, det bliver de jo ved med at gøre hele vejen hen ad stoffet. Hvis du forestiller dig, at firkanten herude, det er stoffet. Så bliver de ved med at vende den samme vej, fordi det er sådan, du lægger det op på dit stykke stof. Og når du så når midt bag her, jamen så er de på en anden måde. Det betyder, at den her nederdel draperer og bølger og falder herom på bagstykket, mens den her på forstykket faktisk bare er lige. Og det gav en nederdel, hvis jeg skal prøve at tegne den, der, hvis man ser den fra siden, falder sådan rimelig lige ned foran, men fra sidesømmen og mod bagstykket begynder at folde og gøre ved. Og det er ikke det, man tænker, man vil med en solnederdel. Den vil man gerne have til at bølge og folde hele vejen rundt. Så man fik altså egentlig en glat nederdel her foran,
og så fik man en bølget og draperende nederdel her på bagstykket. Og det gav sådan et mismatch, synes jeg. Det var ikke lige det, jeg ville med den her solnederdel. Så prøvede jeg igen med en ny prøvemodel, hvor jeg kørte efter samme princip med at have min foldlinje her midt for og en søm heromme midt bag. Men nu foldede jeg stoffet på skrå, så jeg har fået hele mit forstykke her klippet på skrå. Igen, forstykket det er ens over det hele. Der er trådretningen på skrå på hele forstykket. Men når vi så vender den om, og igen fordi der kun er én søm, og midt for ligger til fold, så sker der det her på bagstykket, at i den ene side, der går trådretningen pludselig lodret, og på den anden side, der går trådretningen pludselig vandret. I stedet for, at den er på skrå. Selvom stoffet er foldet på skrå, og nederdelen i princippet er klippet på skrå, så er den ene del af bagstykket pludselig som om det var klippet på lige, og den anden del er klippet på tværs af trådretningen. Så det gav også nogle forstyrrelser. Det gjorde det her bagstykke ret lige og glat, og det her fik sådan lidt nogle mærkelige folder, fordi det sådan lidt er alt og intet, mens forstykket her faktisk var rigtig flot. Og bølgede og gav lige præcis det udtryk, jeg gerne ville have. Så prøvede jeg alligevel at tænke, at måske var det bare så tydeligt i det grønne her, fordi det er stribet. Og derfor var meget, meget tydeligt at se forskellen heromme på bagstykket. Så jeg prøvede mig frem med at sy endnu en prøvemodel op i det rigtige stof, som er den her velour. Og forstykket blev rigtig fint, men på bagstykket, og jeg ved ikke, om du kan se det på kameraet, men jeg håber, du kan. Fordi det jo så er velour, blev det meget tydeligt, både fordi der faktisk er lidt striber i, at der er vi herover, hvor den er lige, og her, hvor den er på tværs. Men på grund af velouren og luben i stoffet, kom der også en farveforskel. Så den her er mørk, og den her, den er lys. Fordi luben, den ligger så anderledes, når man vender op og ned på stoffet. Så det var også en konsekvens af at klippe, som man ofte plejer at gøre, ved at lægge midt for til fold, og så kun have en søm midt bag. Men forstykket her, i det rigtige stof, faldt rigtig, rigtig flot. Så det jeg endte med at gøre i den færdige nederdel, det var simpelthen at have forstykket, og lave det til, i stedet for kun at have en mønsterdel, hvor man så har lagt den til fold ud i kanten af stoffet, så simpelthen lave det om, så nederdelen består af 2 mønsterdele, der er helt ens. Så jeg har et forstykke, som er klippet på skrå, og jeg har et bagstykke, som er klippet på skrå. Så falder de to fuldstændig ens. Der er en smule forskel, hvis du ser den fra siden her, i lugen. Fordi det ene stykke vender den ene vej, det andet stykke vender den anden vej. Men når man har nederdelen på og går og bevæger sig, så ser man på ingen måde den forskel på samme måde, som man gjorde i prøvemodellen her, hvor de jo er syet sammen her midt bag og er op til hinanden. Så ser man det ikke på samme måde, når det er en sidesøm, fordi at det går rundt om kroppen på en anden måde, og man ser kroppen enten forfra eller bagfra. Så det gav en meget mere harmonisk nederdel, som falder meget flottere. Og det var i øvrigt meget nemmere at få plads til den på stoffet, fordi jeg kunne klippe i enkelt lag, og ikke behøvede at spekulere over, hvor folden på stoffet nu skulle være henne. Så når du har de her solnederdele eller rundskårne nederdele, så forvent dit mønster, så du har sidesømme, og få en trådretning, der er 45 grader på skrå i forhold til midt for. Og midt for, når nu den ikke længere ligger herude, så ligger den midt imellem de to linjer, som du starter med at slå op. Så simpelthen midt imellem de her to, du kan tage linealen og lægge ned igennem herop fra punktet, og finde midten af din cirkel. Der ligger din midt for og din midt bag, og så er det den linje, du skal tegne din trådretning på, så du kan se, du får linjen her, og så trådretningen her, der går 45 grader. Så på den måde, der får du et harmonisk fald i dine solnederdele, og du får dem til at blive ens på forstykket og på bagstykket. Så det var det, jeg havde til dig i dag.
Jeg håber, du kan bruge det, og at du kan se, hvordan trådretningen er super vigtig at tage stilling til, fordi det er trådretningen, der bestemmer, hvordan dit stof falder, og hvordan dit tøj i sidste ende kommer til at se ud. Så du kan være enig med mig og synes, at det er pænest, at nederdelene har sidesømme, og på den måde får forstykke og bagstykke til at være ens i trådretningen og til at falde ens. Eller du kan lægge til fold og have forskellige trådretninger på forstykket og bagstykket. Det er op til dig, og simpelthen vælge det, du synes er pænest og giver mest mening. Så nu ved du bare, hvad konsekvensen af dit valg er, og hvordan stoffet og tøjet falder forskelligt, alt efter hvilken trådretning du vælger at bruge. Der er ikke noget af det, der er forkert. Det giver bare forskellige udtryk, og så vælger du selvfølgelig det, du bedst kan lide. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Du må have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen næste fredag til endnu en fredagsvideo.